Det er alarmcentralen. Jeg har kørt ud i cykel og slået min knæ lige hele tiden. Det er alarmcentralen. Jeg er lige blevet overfaldet ved stjålet. Jeg bruger politiet lige nu. Ja, du har taget narkotika, er det korrekt? Jeg er bange. Men det er jo ligesom din egen skyld, ikke? Chef. Du er heldigvis tilbage på gaden efter i morgen. Det er jo dejligt. Det ringer. Det er alarmcentralen. Hallo? Taler jeg med Iben? Hej, skat. Har du drukket? Nej, det har jeg ikke. For helvede. Hvem er du sammen med? Iben, ved personen, du er sammen med, at du har ringet 112? Nej. Er du blevet bortført? Ja. Iben? Hvem er det? I skal ikke blande jer. Kommer jeg fra politiet. I er vogtere. En har brug for os. Det er ikke din opgave, det her. Kør efter. Ah, han blikker af. Han er ved at køre motorvejen. Han må se dig. Tag den 6-årige pige, der sidder alene hjemme. Jeg har lovet hende, at hendes mor kommer så hjem. Så stopper du.